Hej og velkommen til den tredje video i undervisningsforløbet Digital Historiefortælling med Scratch. Her i den tredje video skal vi snakke om, hvordan man selv kan lave en ny sprite. Først vil jeg vise, hvordan man finder en sprite i biblioteket. Derefter vil jeg vise, hvordan man selv kan tegne en sprite, og til sidst vil jeg vise, hvordan man laver et ekstra kostume til sin sprite. Vi starter lige med at logge på. Ligesom sidste gang, så går du ind på Scratch's hjemmeside, som er scratch.mit.edu. Og når du er kommet derind, så går du op i øverste højre hjørne og siger log på. Så skriver du dit brugernavn og din adgangskode. Og så log på. Når du er kommet ind på siden, så går du op og klikker på dit brugernavn og vælger mine ting. Og så vælger du det projekt, som du arbejdede på sidste gang. Og hvis du klikker på See Inside, så kan vi se koden. Og jeg prøver lige at klikke hernede på baggrunden. Så kan vi se, her var de forskellige baggrunde, som vi tegnede sidst. Det vi skal i dag, det er, at vi skal prøve at kigge på, hvordan man får tilføjet nogle flere sprites hernede. Jeg starter lige med at klikke på spriten, og så kommer der et vindue op herovre, hvor vi kan arbejde med spriten. Den sprite, som kommer med automatisk, den har 2 kostumer, og det var det, vi startede med den allerførste gang, hvor vi fik spriten til at gå. Hvis man vil have en anden sprite, så kan man gå ind i biblioteket, og så er der en hel masse forskellige sprites, man kan vælge med. Og hvis vi kigger her i biblioteket, så kan vi se, at en sprite kan være mange forskellige ting. Det kan både være en figur, for eksempel en bjørn, eller en person, men det kan også være ting, som for eksempel en bold, en pil, eller en knap. Hvordan man kan bruge en sprite, der er en knap, det kommer vi tilbage til i en af de senere videoer. Når man har kigget sig lidt omkring i biblioteket, og man vil vælge en sprite, så dobbeltklikker man bare, og så kan I se, så kommer den nye sprite ind i Scratch-værkstedet. Hvis jeg prøver at klikke på kostymer, så kan I se, at den nye sprite, den har 2 kostymer. En, hvor den står med armene nede, og en, hvor den løfter den ene arm. Og det vil sige, ligesom vi gjorde første gang, hvor vi fik katten til at gå, så kan vi få bjørnen her til at vinke, hvis vi sætter den til at skifte kostyme. Hvis man fortryder, så kan man klikke herop på saksen og nede på spriten, og så forsvinder den, og så kan man gå ind i biblioteket og vælge en anden i stedet for. Prøv at dobbeltklikke på den, der hedder BR1, og så kan I se, så får vi en anden sprite ind. Hvis vi klikker op i kostymer, så kan vi se, at den sprite har også 2 kostymer. I stedet for at vælge en sprite fra biblioteket, så kan man også tegne en sprite selv. Jeg starter lige med at slette den bjørn, som vi har valgt for at give lidt bedre plads. Og så klikker jeg på penslen. Når man skal tegne sin egen sprite, så minder det rigtig meget om at tegne en ny baggrund, sådan som vi så sidste gang. Der kommer en side op herover i højre side, og der er forskellige redskaber. Der er et penselværktøj, et linjeværktøj, firkant, cirkel, tekst, farve, viskelæder som de vigtigste. Man kan fx håndtegne. Men man kan også bruge for eksempel cirkelværktøjet til at lave øjne. Hvis man vælger den her, så får man
udfyldt sin cirkel, og hvis man vælger den her, så får man en linje. Det samme kan man gøre med firkanten. Og hvis man vil tegne lige linjer, så kan man bruge linjeværktøjet. Hvis man vil have ændret lidt på tykkelsen, så kan man gøre det hernede. Hvis man synes, at ens tændstikvand ikke blev så pænt, så kan man også lige prøve at bruge viskelæder og viske ud. Og viskelædets størrelse kan man også styre hernede. Sådan. Så kan man prøve at starte forfra. Sidste gang, da vi arbejdede med baggrundene, der viste jeg, hvordan man kunne bruge vektorgrafik til at tegne et billede. Det kan man også, hvis man vil lave en sprite. Igen så klikker man på penselværktøjet, og så går man herned, og så siger man konverter til vektor. Så får vi den anden værktøjskasse herover, hvor de vigtigste det er linjen og firkanten og cirklen. Jeg vil prøve at tegne et ansigt, så jeg laver først en cirkel, som jeg fylder ud. Sådan. Og så vil jeg tegne et par øjne. Sådan. Indtil videre har jeg kun brugt cirkler. De er blevet rundere, jeg har ikke gjort noget ved dem. Nu vil jeg prøve at lave håret, og så prøver jeg at tegne en firkant. Jeg vælger først lige en farve hernede. Sådan, og nu synes du måske det er en lidt mærkelig frisyre, men så prøver vi lige at indsætte nogle punkter. Vi vælger omformværktøjet, og så indsætter vi nogle ekstra punkter. Og man skal bare forsøge at ramme linjen, hver gang man har lavet et nyt punkt. Så kan man arbejde med vinklerne. Og jo mere tålmodighed man har, jo mere detaljeret bliver tegningen. Og når de så ligger tæt, så kan det godt være lidt svært at ramme. Sådan. Og jeg vil også prøve at lave en mund. I stedet for en firkant, så bruger jeg en cirkel her. Sådan. Og jeg vælger omformværktøjet. Hvis man synes det er lidt svært at se, så kan man eventuelt lige klikke hernede på plus. Kommer man lidt tættere på. Sådan der. Og så mangler vi lige til sidst næse. Og vi vælger
igen omformværktøjet. Og lidt tættere på, så vi kan se de små figurer. Sådan der. Hvis man synes figuren er blevet lidt for stor, så kan man lige trække en firkant udenom hele figuren. Så bliver alting markeret, og så kan man trække op i hjørnet, og så kan man lave det hele lidt mindre. Og hvis man tager fat her i midten, så kan man flytte den lidt. Det sidste jeg vil vise, det er, hvordan man laver et ekstra kostume. Jeg starter lige med at ændre baggrunden. Så bliver det lidt nemmere at se. Jeg flytter også lige den første sprite en lille smule, så de ikke er lige oven i hinanden. Jeg vil prøve at få min figur til at åbne munden, så det ser ud som om han siger noget. Og det første jeg gør, det er, at jeg vælger kopiere værktøjet, og så klikker jeg på det kostume jeg har lavet. Nu har jeg to ens kostymer, og de hører begge to til den samme sprite. I kan se, hvis jeg klikker på sprite 1, så har han også to kostymer. Og hvis jeg kigger på sprite 2, så har den nu også to kostymer. Men indtil videre så er de to kostymer ens. Så der sker ikke noget, hvis jeg klikker på dem. Nu prøver jeg at vælge kostyme 2. Og så zoomer jeg lige lidt ind. Og så vælger jeg mit omformværktøj. Og klikker på munden. Og så justerer jeg lige en lille smule på linjerne. Sådan der. Og så prøver jeg lige at klikke herover. Og se, når jeg skifter imellem de to kostymer, så ser det ud som om, at spriten åbner munden. Det var alt for denne gang. Nu skal du selv prøve at lave en sprite. Prøv først at vælge en fra biblioteket. Og når du prøver det, så kan du prøve at tegne en selv. Og husk at prøve at eksperimentere med både bitmap og vektorgrafik. Når du har tegnet en sprite, som du synes er sjov, så prøv også at se, om ikke du kan lave et ekstra kostume til den.